Hej alle sammen, og velkommen til min første episode af Lightning PvP. Der er 7 lige nu, lad mig ligesom jeg kan komme i kontakt med Gusse. Kan jeg blive tippet til 1-mod-1 arena med Choco? Jeg håber jeg kan. Nu er Gusse admin, så jeg håber lidt. Jeg tror faktisk jeg shrekkede hans sko. Vent. Okay. Jeg rækker episode 1 af PvP. Så. Not the armor. Not the armor. Den går jeg med på. Han skal lige finde PvP-arenaen, tror jeg vist. Men herovre er Choco. Det er så ham vi skal fight med. Hvorfor vil du i en 1-mod-1? De guys. Jeg kan ikke lide at de nogenlunde guldfarmer. Så ja, hvis I ikke vidste, så er kun $5.510 tilbage. Og grunden til det er, jeg købte et notch. Først så købte jeg 2, fordi at det var meningen, jeg ville PvP mod Gus eller Future XD, men hans pal jumpede, og så blev jeg rigget. Så det var ikke så godt, men nu håber jeg, at jeg kan blive tippet. Hvad så, Gus? Skulle vi en eller hvad? Yep. Jeg venter kun på Gusse. Der er faktisk en /warp parkour. Hvis det var, I ikke vidste det. Jeg er ikke nogen karpe, så det er pænt noget. Så jeg spørger lige Gusse. Gusse. Er du klar med TP? Er færdig nu. Så normalt giver på. Er klar. Jeg har ikke tid til det der nu. Min far ringede. Bliver lige nødt til at skrive til ham. Far, jeg er i skole. Jeg kan ikke snakke lige nu. Jeg er hjemme om kvarter. Ja, det ved jeg godt. Nej. Okay, sådan der. Sorry. Så lad os se, hvor meget shrekket det er, vi kan blive. Ham der. Gusse. Jeg er klar. Vi burde være til. What the fight.
han shrekker mig med den bue der. Lol. Lil. Lag. Jeg rækker. Jeg rækker også. Så. Der er 9. Ja, 8. Igen. Okay. Lad os se om vi kan shrek ham. Ingen bue. Han ligner en meget legit spiller. Hey! Du cheater. Du brugte. Boo. No boo. Lundbæk. Jeg rækker. Oh my god, der er meget shit lige her. Hvorfor er der det? Okay, no boo.